Hej julehætter, i dag laver vi en ny video. Jeg skal prøve at smage på 3 forskellige ting, som mine venner har købt med bind for øjnene, og så skal jeg gætte, hvad det er, de har købt, og hvad jeg spiser. Perlenøg. På munden får jeg. Vil du slutte? Nu skal jeg altså gætte. Det er sådan... Det er surt. Er det sur agurk? Nej. Får 3 gæt. Okay. What the heck? Jeg har ingen idé. What the heck? Det er sådan surt. Har en underlig konsistens. At hvad kunne det mere være? Citron? Nej. Jeg ved det ikke. Et eller andet slik? Nej. Okay, jeg ved det ikke. Lille bitte løg. Et løg? Ja, der hedder perleløg. Det kan jeg egentlig godt smage. Okay. Okay, næste. Marineret sild. Okay, her går. Luk. Er det fisk? Er det sild? Ja. Ja, det er det. Her. Jeg smider det ud, hvis du vil. Nej, jeg har det, jeg har den her. Det Du siger bare til, hvis du Det er skal sådan- smide det ud. oh my god. Det er sådan, Du ved det rigtigt. det har en underlig konsistens. Og så er det sådan surt. Det er sild. Den smager så fisk. Sådan her. Det er godt. Det var marineret sild. Marineret sild. Ja. For helvede. Ja, Jamen, okay. jeg er det derinde, hvis du vil. Nu tredje og sidste ret. Ekstremt stærk chilisauce. Ja, okay, jeg er klar. Luk. Nej. Det er stærkt. Det er rigtig stærkt. Skal du have vand? Ja, tak. Det er rigtig stærkt. Ved du, jeg henter noget mælk til dig. Er det noget chili sauce? Okay. Det er noget chili sauce. 2 meget stærke minutter efter. Kom med mælken. Ja, klar du. Jeg klarer den. Det. Det er det eneste mælk, vi har, just saying. Okay, jeg tager det hele. Okay, så det var meget stærkt. Har I lyst til at smage? Ja, det er stærkt. Jeg kan bare lige tage med fingeren. Ja. Er det stærkt? Kan jeg smage lige med fingeren? Film hans ansigt. Rigtig stærkt. Okay. Ja. Okay. Alt ind i min mund er lammet. Det var vist det for den her video. Tak fordi I så med. Giv mig held og lykke med sådan ikke at dø. Og så ses vi i næste video. Hej! Husk at abonnere. Tak for at se med. Lavet af Karl Emils far.